Spanien. Vi står her foran vores ja, vores hotel, der hvor vi bor. Ja. Vi bor i en lille by her, ja, ude midt i ingenting. Og så bjergene og det hele der lige herude ude bagved. Og ja, vi har været på jagt. Vi skal faktisk tage hjem om en time. Så jeg synes bare, I skal tage sig med her. Noget fantastisk landskab. Fantastisk landskab. Sindssyg jagt. Ja. Se med. Enjoy. Vi skal jo på jagt i morgen. Og vi har ikke fundet ud af, hvem der skal skyde. Så Emil, vores guide, han har sagt, vi skal vide, hvem der skal skyde. Så stik sagt papir. Den obligatoriske, det er jo nok det, vi er ude i. Ja. Bedst ud af tre, ikke en. Tre. Bedst ud af tre, ja. Okay. Og det er på, det er på nu? Ja. Sten, sagt, papir, nu. Sten, sagt, papir, nu. Sten, sagt, papir, nu. Et nummer. Sten, sagt, papir, nu. Sten, sagt, papir, nu. Fum, mand, jeg starter. Vi fik slået sten, sagt, papir, og jeg starter med at gå på jagt i morgen. Efter den base der. Vejret skulle være udfordrende de to sidste dage, men i morgen der skulle det være super godt. Så vi krydser fingre for, at der kommer noget. Og derudover så har vi sådan en lille bitte kejler til at stå. Nu skal de der. Og så en lille 12 kilo short til at hænge derop. Så, alle dyrene, der hænger herinde i indkvarteringen, det er nogen, der er skudt her i området. Så ja, altså, der skulle i hvert fald være vildt i området. Nu ved jeg ikke, om det er det eneste eller det sidste, de har skudt, der hænger her, men må ikke der er på stykker derude tilbage. Så, men det finder vi ud af i morgen. Så blev det morgen. Jo, men, og vi skal lige være at tage sko på, og ved at få det sidste tøj på, så, så skal vi derude i bjergene. Det bliver spændende. Er vi spændende? Vi er klar. Helt klar. Og vi håber, at benerne de er klar også. Ammon ikke. Hvem er der, Anders? Vi er ready. Nu må vi se, om kondien kan følge med. Ammon ikke. Jeg håber på. Det er fedt, at vi kunne ud af på en måde. Det bliver spændende at se terrænet der. Vi har bedt om alpine, altså virkelig op på bjergene at gå, så det bliver spændende. Vi krydser fingre. Vi er ankommet. Vi skal til at gøre klar til at komme op og jage nu. Så alt grejt skal lige tjekkes, og så er vi klar. Så det bliver fedt. Vi har i hvert fald fået nogle guider med. Vi har fået en lokal gamekeeper. Jeg forvalter området, og så er der en, der er medlem af den jagtklub hernede, og så vores guide Emil. Ready? Ready. That's good. Thank you.
tage lige en ekstra trøje på nu, fordi det blæser så meget over. Så det bliver spændende at se, om der er noget på den anden side. Jeg vandt sten, saks, papir i går, og vejret skulle ikke blive ret godt de næste to dage. Så Emil han sagde, at det var 100% sikkert, at det var female. Vi går efter hannerne, men det der med gemserne, det er, at hunderne og hannerne har begge to opsat, så det her det var en rigtig, rigtig fin opsats. Og så tog jeg chancen, fordi vi kunne ikke... Mig og Victor gør, det var utrolig svært for os selv. Fordi det her, vi går sammen, så vi skal tage vores chancer. Vi skal tage vores chancer. Bum! Jeg tager gennem evigt, men... Så fik jeg min gemse efter mange års glæden til at skulle på sådan en tur her. Fantastisk morgen. Vi har gået og gået og gået. Så vores guide han spotter den her, så vi alle sammen kaster os næsten ned i jorden, så... kommer lige så stille op og kigger på den, og så siger han, det er et female. Vi havde tænkt, at vi skulle være efter male, altså hannerne. Men så jeg opsatsen, og så tænkte jeg, okay, det er den her. Og den skulle vist være op mod guldmedalje, så det er fedt.
Men landskabet er jo vanvittigt. Altså, der er sne, og der er tørt græs her. Altså, der er det hele. Altså, det er helt vanvittigt. Og ravnene, de flyver rundt omkring os, så det er fantastisk. Tillykke. Tak. Så vi en gemse. Det var desværre bare en det var simpelthen for lille. Så nu ser vi en veninde lidt større. Du må bedst med min. Så er der vandpause her i Rumænien, og det foregår altså så simpelt som selvfølgelig, man skulle bare lige i den nærmeste lille bæk, kilde, og så er det sgu frisk vand. Det er lidt fedt. Så Karin, han siger, at vi vil være færdige for i dag, men vi ser et 13 gemser. Fantastisk dag. Ej, det er helt vildt. Fuldstændig vanvittigt, mand. Fantastisk. Helt vildt. Og min fætter, han har også skudt en gems, så det er jo helt perfekt. Jeg ved ikke med min bror, om han har været endelig. Og jeg ved, at min far, han har set bjørn også. Det er lidt sejt. Så det bliver spændende at komme hjem og høre, hvad de andre har oplevet. Vi har i hvert fald haft kanon første dag. Mega fed dag. De er isoleret også. Det er altså jagttårnen, vi ikke er helt er vant til at se det. Du kan se, der er skum ind imellem træet. Jeg vil sige, det er isoleret det også, og så er det lige blevet sat sådan nogle. Det ligner faktisk en strålige plastikvinduer, der er der i. Det er next level. Ja, det er sygt. Så er vi alle sammen kommet hjem, og vi har fået lidt lækkert at spise, og en fantastisk veloverstået første dag, må man sige. Jeg tror, vi har nogle meget usædvanligt trætte ben herovre. Hvad siger I, gutter? Jeg har aldrig i mit liv været så glad for at se sådan en gammel møgspand af en bil. Og så lige pludselig, da vi gik op i bjergene i dag, så dumpede jeg helt tilfældig ind i far. Og så hans guide, så guiden gik hjem, og far han fulgte med os. Og så gik vi vel
500 meter, og så skød jeg en rigtig fin gemse. Så det kunne ikke være bedre. Fedt. Mega fedt. Hi Emil. Hi. Hello. Can you speak a little about yourself? Yes, of course. With pleasure. My name is Emilianus Negrusha. I work in the hunting industry since childhood, and I have started hunting at a very early age together with my father. So I've been hunting and guiding all of my life. I have started working with gamekeeper and bulls 10 years ago. I run this activity on my own for already 15 years. My favorite hunts are the mountain hunts, one-on-one guiding for chamois and red stag stalking in the mountains. That's probably the best hunting experience you can get in Romania, in the Carpathian Mountains. Hunting chamois in Romania, it's not limited only to one hunting area. I can organize hunts in Parâng Mountains, Făgăraș Mountains, Checi Mountains and Vrancea Mountains. All these territories has a strong population of chamois, which can be found also in the forested areas, in some areas at quite low altitude, and of course most representative way of hunting a chamois in the Carpathian Mountains, it's the in the alpine areas. Together with the gamekeeper and bulls, we organize hunts for all species that can be hunted in Romania. All the territories has been tested before, and it is a network that I trust, and I can organize hunts for bird hunting, like quails, geese, ducks, pheasants, hares, individual hunts for wild boars, driven hunts for wild boars, and of course, very good roebuck hunting. We have a lot of good areas for roebuck, especially in the region of Transylvania. Red stag hunting in flatlands, hills, and the most challenging and the most fascinating stalking in the mountains for red stag and chamois. Also, starting with this year, the season has been reopened for capercaillie, and we can hunt it in the autumn, October and November. Vores største frygt er blevet opfyldelse. Der kan lagt sig en sky på det bjerg, vi skal jage på. Så, hvor er vi henne nu, Victor? Vi er ude midt i skoven. Vi har kørt en time igennem skoven, bare for at komme herud. Der er stadigvæk skovfolk og sådan noget herude. Altså, kørt en time kun inden i skov for at komme herud. Vi er så langt inden, så står man slet ikke. Det ligner noget, der er taget direkte ud af... Ja, det ved jeg ikke hvad. Det ser helt sindssygt ud. Hold kæft, det er flot, mand. Jeg har aldrig set skov ligesom det her. Vi står under sådan en kæmpe dal. Og der er jo vandfald her om bagved, og 200 meter op til toppen af skrænderne, træerne og klipper. Og det er så flot. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Hvor der var sten over det hele. Det er sådan en kæmpe slut. Vi lige hørte den gemmes. Fra 400 meter væk, men den er væk. Så nu prøver vi at pyrse ned langs det her vandløb her. Ja, det er sindssygt flot.
Jamen i morges, der startede vi med at få at vide af guiderne, at det ikke er muligt at komme op på toppen. Ligesom bare i går oppe i bjergene, så den eneste chance, der var, det var simpelthen at prøve hernede i skoven. Så vi startede ud til morgen med at prøve et område, så gik vi et par kilometer, 3 kilometer, op langs en lille vandløb. Der var desværre ikke noget. Tilbage til bilen igen, og så prøvede vi et andet område. Og der gik vi sådan op ad et kæmpe bjerg, og så hele vejen ned bunden igen, og så gik vi langs et vandløb igen. Der gik vi nok 6, 7, 8 kilometer. Og så her til aften, der har vi så prøvet et helt andet område. Og ja, lidt det samme igen. Vi har gået op langs det her mega flotte vandløb her. Og vi har gået en 6-7 km her til aften igen. Desværre uden held. Vi har set fod for gemser, vi har set fald for gemser. Og vi har hørt gemser, men vi har desværre ikke set noget af det. Så vi kan bare prøve igen i morgen. Så er det sgu tid til mandehygge her i Rumænien. Og det regner godt nok en lille smule. Ikke for at sige rigtig meget, men jeg tror gutterne de hygger herom. Jeg tror vi får en god aften, og så ses vi bare i morgen tidlig til sidste dag i Rumænien. Nu er vi sgu færdige her i Rumænien. De sidste 2 dage her, de godt nok været svære. Vi havde perfekt der vejr på første dagen, og vi skød 3 gemser. Men på grund af vejret, så har vi ikke kunne komme op i bjergene de sidste 2 dage, så det har været rigtig svært. Som vores guide Emil han sagde, gemsejagt, det handler bare om vejret. Det er svært at finde, hvis der er dårligt vejr, og det har vi desværre haft de 2 her dage. Ja, det er så præcis. Jeg var heldig at vinde sten, saks, papir, altså det vidste vi jo alle sammen godt, at det var afgørende for, hvem der havde den bedste chance. Ja. Altså. Så 3 gemser, og så skød Vincent faktisk også et rigtig fint vildsvin her i dag, så vi har set noget. Det har vi. Og det har været noget fedt terræn. Det har det. Bestemt. Og hvis I rigtig gerne vil hjælpe os, så vil det betyde rigtig meget, hvis I vil like videoen og lige give os et abonnement. Det vil vi være taknemmelige for. Så, nu vil vi hjem til Danmark, men tak fordi du er med.